historien er på ingen måde selvbiografisk. Men da jeg var barn, der kom jeg på en gård, som min far var vokset op på, og holdt sommerferie der tit. Så jeg har sådan en dyb interesse for landbruget og en respekt for det erhverv. Og hele den livsstil, hvor man er sammen, familien, og alle kan se, hvad der foregår, og alle har pligter, det synes jeg var meget fascinerende og fantastisk sted at være som barn. Så er det sådan, at når jeg skriver, så er det aldrig noget, der er en til en taget fra mit eget liv. Men det, man skriver og fortæller om, kommer jo selvfølgelig altid af nogle erfaringer. Og en af de erfaringer, som jeg i hvert fald har gjort, er det her med, at livet giver kun den samme karuseltur, og det er ikke lige meget, hvordan vi forvalter det, og hvilke valg vi træffer i det.